Det her, det er video nummer 1 i serien om åbningen af Drop & Local. Altså, hvis du vil se sådan der ud på... Du skal ikke stå sådan her. Altså... okay. Min kæreste, hun siger, at jeg skal ikke stå sådan mærkeligt. Det her, det er en idé, jeg har fået for et par minutter siden, om at jeg kunne godt tænke mig at dokumentere opstarten af Drop & Local, og hvordan tiden er op til, at man bliver iværksætter for alvor, slipper sit job, og ens kæreste heller ikke har noget arbejde, men snart er færdig som fysioterapeut. Men lige en kort præsentation. Det her, det er Julius. Hej skat. Kan du sige hej? Hej. Ja, det er Julius, og han er 1 år gammel, og i dag der holder vi hans fødselsdag. Og det her, det er Karina, og det er hende, der snart er færdig som fysioterapeut. Og jeg hedder Jannik, og jeg stifter af Drop & Local. Og de her kommende videoer, jeg vil lave, der vil jeg tale om, hvilke nogle udfordringer, jeg vil komme ud for som iværksætter, og hvordan det også sådan påvirker egentlig ens privatliv, både op og ned. Men i dag, der står den på Julius 1 års fødselsdag, så det må jeg nok hellere lige komme tilbage til. Der er lidt forberedelser, og klokken den er 7 om morgenen. Vi ses snart igen. Hej!